Hej, jeg hedder Ditte Young, og I er kommet med mig ud i min have under mit fantastiske kirsebærtræ på se. Og jeg sidder på en gynge, og i dag vil jeg gerne give jer nogle gode råd, fordi jeg har flere og flere ryttere, som kontakter mig, når de har problemer med tilridning af deres heste. Jeg har folk, der har kontaktet mig, hvor at hesten har kastet dem ind i barrieren, ryttere, der brækker deres kraveben og mange alskens slags ulykker, og det er jo slet ikke meningen, når man skal i gang. Det skal være en succesfuld oplevelse. Men det, de her historier har til fælles, det er, at hestene har forbundet og koblet sadel og rytter med en form for smerte. Og det har de jo, fordi at det gør ondt på dem, så det er ikke for sjov. Hvis I har en fornemmelse af, at jeres heste er ondt, så reager på det. Fordi jeg har ikke en hesteejer, som ikke har en fornemmelse, som jeg ikke kan bekræfte dem i. Det viser sig faktisk altid at være sandt. Og så vil jeg sige, at det I rigtig gerne må holde øje med, det er, hvad hesten prøver at vise jer. Fordi det jeg også oplever er, at hesten oftest ved, jamen hvis jeg bærer med min rytter nu, og vi sidder forkert, eller jeg ikke holder balancen, så kommer jeg til at vælte. Så mange heste prøver faktisk at passe på jer, selvom det kan virke en lille smule misforstået, og det skal de selvfølgelig have at vide. Det kan I også fortælle dem. I kan tænke det, eller I kan sige det højt til dem. Det I kan holde øje med, det er, hvad hesten prøver at vise jer kropsligt. Det kan jo både være, at hesten foretrækker at ride på højre volte for eksempel, og det skyldes ofte, at I vægtbærer til højre. Det kan også være, at hesten har svært ved at løfte et af sine bagben, og det skyldes balancen. Oftest, altså enten er de enormt låst i det, eller også er det følelsen af at balancere. Ligesom hvis jeg sidder på den her gynge, og jeg nu glider vægten over på højre, så kan jeg forsikre jer om, at jeg ikke turde give slip med i venstre ben, for så vil jeg ramme med snotten lige ned i græsplænen. Så hvis de prøver at vise jer de ting, må I rigtig, rigtig gerne reagere på det. Jeg håber, at til dem af jer, der har haft de her problemer, I har respekt for, at hestene er angste for smerten, og de oftest løber fra den. Og derfor så må I jo gerne prøve, i stedet for at fylde på og tvinge dem ved at fastlåse dem i ridningen, så prøv at koble tilridningen som værende en god oplevelse. Og den måde, I kan gøre det på, det er, hvad I skal skabe tillid. I skal selvfølgelig finde en behandler, der kan hjælpe dem, og så skal I skabe en masse tillid, sådan, så det bliver sjovt igen. Og det kan være ved klikkertræning, det kan være, at I skal skrue lidt ned fra ambitionsniveauet i en periode, mens I får undersøgt, om der kunne være nogle låsninger. Og så skal I bare gå ud og have det sjovt, og så er jeg overbevist om, at det kommer, men det tager tid. Den sidste ting, jeg vil sige med hensyn til helbredet, det er, at det ikke nødvendigvis kun et spørgsmål om kiropraktoren eller hvilke behandlere I vælger at bruge, finder en eller anden form for låsning på et bestemt sted. I vil måske kunne se, at den reagerer på et bagben, på venstre bagben, men oftest kan det skyldes alt fra bidet, som er forkert, som gør, at der kommer låsninger i nakken, der stråler ned over ryggen på hesten. Det kan være sadlen, der er forkert. Det kan også være, at I vægtbærer forkert, og så øger en eller anden form for låsning på hestene. Men altså, jeg håber, I kan bruge rådene til noget, og så pøj derude, god tålmodighed med det. Jeg er sikker på, at jeres heste også gerne vil vise sig frem, i hvert fald dem, der er heste, der er krudt i røven og har en god selvtillid, og ikke er blevet knækket af at blive solgt for mange gange. Jeg håber sådan, I vil beholde jeres heste derude, og ikke bare sende dem videre, for de vil jeg rigtig, rigtig gerne. Jeg ønsker jer et godt forår, og vi ses derude. Hej.